to nuller, 22 to nuller. Hvad skal man sige? Hvad skal man sige? Det der eller hvad? Vi er rigtig glade for at have Carlsberg som sponsor. Det betyder meget for os. Jeg kan give os... Hvad skal vi sige om Carlsberg? Men Carlsberg, de sponsorerer også cola og sådan noget, ikke? Eller hvad? Jo, alt det der. Jo, så det der. Soda og sådan noget. Nå, du drikker ikke... Jeg drikker ikke soda, så... Det er første gang, jeg kender en black, der ikke drikker soda. Alle blacks elsker Fanta. Jeg elsker også Fanta. Danny er bare så professionel. Han udvikler sig så meget, at han bare ikke drikker sodavand. Det, hvis jeg havde en hat, jeg har taget den af to gange for ham. Jeg har ikke taget den af. Nej, fire gange, ikke? Nej, to gange. To gange er fint. Men vi drikker ikke øl og sådan noget der. Nej, jeg drikker. Det gør vi sgu ikke. Men jeg ved, at danskerne er rigtig glade for Carlsberg og øl og sådan noget der. Ja. Det værdsætter vi også, fordi de er rigtig glade for det, så derfor er vi også glade for det. Vi er glade for, at folk synes, at... Yes. Brødre op i nat, indvandrer og nogle af vores danske shabab. Ren hygge op i huset. Bare ja. Spiller han overhovedet med? Han spiller ikke med det, tror jeg. Gør han? Hvorfor ærligt? Jeg tror ikke, han spiller med. Men jeg tror, grund til, at han har pande på, eller det der elastik i håret, det er på grund af hans pande. Han kan ikke have kort rundt den der pande. Rygterne siger, at han har den sygeste pande. Vi snakker sygeste pande. Wow. Rihanna har også en stor. Men han overgår bare Rihanna. Gud, skal jeg have der Givinho også, må han. Hvor DJ'en bare disser. Altså, større forhead end Givinho, så snakker man om... Så kan du ikke hætte til bolden. Nej. Bye, man. Ej, jeg skal ikke køre på bye. Men bye alligevel. Det er jo eneste to, som vi kender, som har det der jo. Det er rigtigt, det er rigtigt. Der er jo ikke andre, der spiller med det. Altså, jeg er ikke fan af det. Elastik, eller er det bare elastik, tænker du nu? Eller? Ja, bare sådan noget hår. For det er ikke godt også, men særlig om det. Erik. Men det ser galt ud til Erik, faktisk. Ja, Erik, det klæder jeg ikke. Det klæder jeg ikke, for Erik har ikke styr på det. Ikke styr på sin frisyr. Du er altid sådan noget. Ja, de der gisser. Nu er det varmt i den der. Brødre op i nat, indvandrer og nogle af vores danske shabab. Ren hygge op i huset. Netflix and chill. Hvad for jeg? Det er det galeste. Det er gratis en måned. Det gælder bare om at lave så mange e-mails som muligt. det der korrupte fyr der, hva? Alle bruger den der gratis måned. Så jeg kun film en gang om året. Just fortæl lige om det er Netflix and chills med din gisser. Nej. Ah, okay. Jeg bruger faktisk ikke så meget Netflix. Gør du ikke? Nej. Jeg ser filmene på YouTube. Film på YouTube. Ej, Netflix, det er rigtig godt. Hvad er det, man siger? Der er nogle fine nok serier på Netflix og sådan noget, så... Ja, du er måske den, der har set flest serier på holdet, er du ikke? Nå. Bare nævn en serie, Jacob. Bare nævn, jeg siger, jeg har set. Bare nævn en serie. True Detective? Kniv, jeg har ikke set den. Jo, du har set True Detective. Jeg kan ikke lide den der. Slitsame. Jo, men har du set? Det er en af de eneste, jeg ikke har set. Men nævn en eller anden. Nævn en til, som man ikke har set. Hvad snakker vi meget? Bare lad mig nævne en. Det er fint nok. Du har nok set alle serier derinde. Ja, det er tæt på. Jeg tror, jeg har set Prison Break derinde over 40 gange. Og jeg har set den færdig alle gangene. Sindssyg serie. Jeg skal ikke se, at jeg bliver bare ved med at se den samme serie. Det er okay, hvis du har set alle andre serier, hvorfor skulle du ikke se det? Det har du ikke, jo. Det ved du det for? Ved du ikke har. Du har lige selv sagt, du ikke har. Det har jeg ikke sagt. Du har lige sagt. Prison Break. Til jer derude, der ikke har set Prison Break, please, se den lige. Skovfeld er sindssygt. Han er så klog. Hvad er din anbefaling? Med hensyn til en serie, eller? White Collar, Suits og Homeland skal ses. Ja, de tre. Prison Break skal ses. Alene slår alle de der tre serier. Umuligt, siger jeg. Umuligt. Smag bag. Umuligt igen. Sig lige umuligt en gang til. Umuligt.
Nyt emne. Yeah, og ren hygge op i huset. Ha, lak. Ved, hvordan vi gør det her.